Yes. God eftermiddag, god aften. Jeg fik spist. Det var så meget nærmest for to mennesker. Det vil jeg uploade nu. Jeg har lavet mad og spist. Så jeg lavede sådan en video på engelsk om Al Maktoum International Airport. Jeg har ikke hørt om den lufthavn før. Så den ligger nede i Dubai på siden af 40 km fra Dubai International Airport. Den har ligget der siden år 2010. Den er altså ligget der 13 år. Det var så planen, altså regeringen i Dubai, de har en plan, der hedder Dubai Syd. Den sydlige del af Dubai vil de udvikle til sådan et nyt stort boligindustri og en mulig. Der er stadig en masse, der er en kæmpe kæmpe havn og kæmpe industriområde. Og det er faktisk dernede, de lavede sådan noget World Dubai World Expo i år 2020. De lavede sådan en verdensudstilling i Dubai i år 2020, som jeg godt kunne huske fra min Twitter. Den ligger faktisk dernede der. Så der er enorme parkeringspladser og sådan. Der skulle være parkeringspladser til nærmest 100.000 biler og sådan. Men de bruger dem som en fragtlufthavn nu. Det er der flyselskabet Emirates, som er ejet af Dubais regering, der flyttede deres Emirates Sky Cargo. Emirates Sky Cargo, som er det der luftfragt firma, det har de flyttet til den lufthavn. Det bliver brugt til noget, sådan noget kinesisk luftfragt. Så der sker ikke så meget af den der lufthavn lige nu. Så mere små fryser også. Der er også koldt udenfor. Jeg har lige stukket hovedet nu. Vi har ikke varme på. Vi har taget varme af nu. Nu lader jeg varme være, fordi der plejer at være mellem 28 og 32 grader i min stue hele sommeren. Og 5-26 om natten der. Så det gør ikke noget, der er lidt køligt. Der er ikke køligt nu, men min lejlighed kan godt være kold. Samtidig er varmt, der er ikke koldt. Det er mig, der fryser. Nej, den siger 21-22 grader, men det virker i hvert fald ikke sådan her. Så men lad os prøve at lave noget video på dansk. Det er så lidt nemmere på dansk at gøre det, fordi det er mit eget sprog. Men den lufthavn har jeg altså ikke hørt om nogensinde. Den hedder Al Maktoum International Lufthavn, eller også kendt som Dubai World Central. Så det ligger 37 km sydvest for Dubai. Og det, ja, det er en del af det der Dubai syd, som jeg skal læse om. Det er en planlagt bolig og kommerciel og logistik. Altså logistik til Dubai, det må være ting til deres butikker og sådan noget, materialer og ting og sådan noget, til deres luksusforbrug i butikkerne og sådan noget, og hoteller og sådan noget. Mad og ting og sager, de skal bruge ind i selve Dubai til deres luksusliv. Så den skulle så blive så fuldt udviklet til 2027. Så vil det blive verdens største lufthavn, både i areal nærmest med en kvart milliard, med 160 millioner passagerer og 260. Altså lige nu ligger Dubai Internet, der er en af verdens største, de ligger lidt under 90 millioner passagerer om årligt. Så det kommer altså til at ligge nærmest 2-3 gange så mange passagerer. Og Dubai International har vist kun 3 millioner, lidt under 3 millioner tons gods. Det bliver så mange gange flere. Men det kan også bare være, at det bare bliver bare sådan en fragtlufthavn. Det der amerikanske FedEx Express, de har på Dubai International, har de deres super cargo hub.
Så det synes jeg da, at de skulle flytte til den her. De har også sådan et flower center. De har sådan et blomstercenter, fragtcenter på Dubai International. Men de skal flytte deres, de har også flyvedligeholdelse, flytjek og motortjek og sådan nogle ting. Har de Dubai International, det er de vist på vej, jeg skal flytte herned til. Så det er jo noget, det tager jo et kæmpe projekt. Det koster jo milliarder af dollars at gøre det. Så nok sådan noget langsomt, de gør. At de flytter det der flyvedligeholdelse fra Dubai International. Altså Emirates, det der regering i Dubai har det der Emirates flyselskab. Også det der Fly Dubai. Så de kan jo så flytte al deres noget med vedligeholdelse og tjek og syn. At de der kæmpe airliner kan flytte hertil, plus fragt, plus charterflyvninger og sådan nogle ting. Charterflyselskaber, som bare skal læse nogle passagerer af, kan jo også gøre det her. Så kan de så frigøre noget plads til mere passagerer i Dubai International. Så de har så en 4,5 kilometer lang landingsbane, en runway. Den er så bare den er en lille smule et par meter længere end den længste. Den i Dubai International, den er 4.000 meter, og så er det en, der er lidt længere, der er 4.400 eller andet. Så jeg synes bare, de skulle lige godt, når de var i gang, de kunne lige så godt lave 5 eller 6 kilometer. Det er så, de kunne lave 20.000 fod lang, og så 300 fod bred, 90 meter brede, og så længere, når man nu er i gang, men de skal godt gøre det ordentligt. Så det er altid godt at have en lang runway, så man er sikker på, at man kan ramme landingsbanen. Fordi nogle gange, der triller de der fly, de triller for langt ud over banen. Så det er jo lige så godt at lave nogle baner med 6 km længde, og så 20.000 fod og 90 km bredt, 90 meter bredden jo. Når de alligevel er i gang, det går lige meget jo. Så. Men der sker jo ikke så meget jo, de laver fragt, det der Emirates Sky Cargo og Fly Dubai. Jeg tror nu, jeg har ikke set nogen Fly Dubai fly derfra endnu. Men der kom, altså den lufthavn skulle så været færdig i 2017. Men så kom der, altså den startede 2010 projektet, og så de tænkte sig, at de skulle lige lave den der på 7-8 år. Så kom der en global finanskris fra 2007-12. Og så 2020 kom den der coronavirus-pandemi, hvor mange flyselskaber og lufthavne har mistet enormt kæmpe milliarder og atter kæmpe milliard dollars beløb. Det er jo så først det, de er ved at prøve at komme over. De kommer op i gang nu. De mistede nærmest over halvdelen af deres passagerer og sådan noget. Så de der lufthavn har jo også mistet helt vildt mange penge jo, i omsætning og sådan. Så den er så åben sommers 2010, altså 13 år siden, med en runway. Der er også stadigvæk kun en og runway, og kun cargo. Der er altså stort set stadigvæk. Der er stadig kun en runway og cargo. Men det tager jo lang tid. Det er jo, den lufthavn er jo del af en større plan. Af et kæmpe industri at bruge. De er ved at udvikle på det jo så. Så men det er ligesom, hvis man spiller det der computerspil, Cities Skyline, hvis man bygger, så man har mange penge, og man bare bygger en eller anden kæmpe fantasiby, og man bare lægger tonsvis af varer ud til industrikvarter og bolig og sådan noget. Så hvis der ikke er behov for det, jamen, så kommer der altså ikke nogen, så kan man jo så bygge. Man kan bygge lige så mange industrigrunde, man har lyst til, og veje og parkeringspladser, og lyskryds og sådan nogle ting, der kommer. Så hvis der ikke er behov for det, så kommer det jo ikke. Jo. Så det kan godt være, at de har slået en for stor dej op. De har lavet projektet for stort måske. Så altså, der kommer jo ikke en masse, fordi man lægger en helt ny by ud, så flytter der jo ikke en masse ind. Hvis der ikke er behov for det. Så der er sådan langsomt, altså sådan så 13 år gammel nu, det er også lang tid for de bygninger, så begynder de bygninger også, som de har bygget der for 10 år, så de begynder så at også skal vedligeholdes og måske skiftes ud og alt muligt.
Og så bliver Runway'en jo også gammel 13 år, og også lang tid for asfalt, så begynder de også, inden den er færdig, så skal de til at skifte vedligehold, taxiway og runway og alt muligt. Så de har tænkt, det er ligesom mega kæmpe, kæmpe lufthavn, 6 runways, 3 passagerterminaler, hoteller og shoppingcenter og VIPs terminaler til private jets. Så skal de bruge det til support og vedligeholdelsesfaciliteter. Til A, B og C check på alle typer af fly af de der Boeing og Airbus. Op til 380 de skal lave check. Kæmpe warehouse, kæmpe lagerbygninger, hangar. 100.000 parkeringspladser. Jeg kan ikke lige se, hvad der har været. Det er så, hvilken er landingsbaner. Hvad er landingsbaner her? Hvad er runways? Det kan godt være, det der, det er en runway. Et to, og den i midten er så en taxiway. Nej, det må være, den i midten er en runway her. Et... En af de der to, der er så fire der. Det er svært at se. Men klar, man kan søge det på Google. Altså lige nu er der altså ikke nogen. Der er sådan et suspekt firma, Aeroflot, der kun flyver til noget Sochi. Og så er Cargo, Samuel Saik. Så er der det sådan nogle sæsonflyvninger. Til Moskva og sådan nogle mærkelige steder hen. Condor, det er charterfly. Berlin. De begynder sidste år, 2023, nej, det er så i år til oktober, så der sker altså ikke meget der. Condor, det er sådan et charterflyselskab. Men så er der det der Emirates Sky Cargo, de har flyver en masse steder rundt. Og China, de bruger den. Tyrkisk Air Cargo. Så er jeg faktisk færdig med den. Så med mange lave en dansk på den der. Jeg tænkte på, at jeg skulle læse om Dubai. Dubai og Emirates. Jeg har den åben her et eller andet sted. Nej, UAE. United Arab Emirates. Det er det der, det navnet på deres land. Og så lad os gemme det der Emirates, deres flyselskab. Måske ikke god det at lige læse om jeg har Dubai, det har vi her. Jeg skal lige downloade den nye en, det 38 sider, kan vi godt læse om Dubai. Så måske bedre i dag at læse om selve landet først, tror jeg skulle gøre det. Læser først, hvad er det for noget, United Arab Emirates, hvem er lederen, og hvad er historien bag landet, så kan man læse om Dubai bagefter. Men jeg skal lige have downloadet en frisk kopi af det der. Så kan vi lige gøre det, vi skal lige kigge på den der lufthavn. Det er så er klokken 5 om lidt, så er jeg så set at hoppe i seng. Og nu har jeg ligget og læst det der. Lige download. Duplikere. Indsæt. Ja, så har jeg glemt at lukke. Skal lige lukke ned der. United. Skal vi lige download. Og det er jo nærmest 14 dage siden jeg har downloadet det der, så når der går så lang tid der, så downloader jeg altid, når jeg skal læse, downloader jeg lige en ny en, når der er gået sådan over nu.
Så downloader vi den. Så skal vi lige slette den gamle der. Og luk. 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 Så skal vi finde den der United.